Ja, mit navn er Uffe Bosen, og det her billede, det tager afsæt i at arbejde med det dynamiske og det abstrakte. Man kan sige kombinationen af nogle transparente og lette farver med noget kraftigt tus, som delvis flyder ud i noget af det våde apparel. Så og man kan sige, det er jo så også det kølige, lidt tyrkis, røde, kontrastfyldte, der ligesom gør sig gældende her. Og man kan sige, det kan også tage afsæt i to skikkelser, som enten er på vej mod hinanden, eller der er et opgør imellem dem. Det er i hvert fald en abstraktion af noget. På min hjemmeside ufobosen.dk kan du finde både flere malerier og apparatkurser. Tak herfra.